Jeg bliver jagtet af min ven, og han tror virkelig meget, han er en politimand. Men det skal jeg love for, det er han ikke. Hej! Ja, det er sådan, det går. Men så skubber vi ikke, at vi bliver fanget af ham her. Ja, det går skidt. Wow! Hej! Kom væk, men kan du ikke? Ja, det kan jeg. Okay, hvad skal man gøre? Okay, nu ved jeg det. Psych! Oh shit! Yes! Hold det fast! Jeg har god hoveddræb. Er han hernede? Det håber jeg ikke. Men juicy. Ja, tak. Men. Er han derom? Det tror jeg ikke. Fuck up, man. Det crashed. Okay, jeg tror ikke, han er her. Men hvis det ser sådan noget, så bare lige nu med. Okay. Skal jeg høre? Shit, nej! Jeg ved ikke, jeg kommer i fængsel. Er du fanget? Nej, det bliver hygget op af min skøre ven. Hvad fanden er anholdt, mand? Fuck. Please hjælp mig. Ja, hjælp mig. Jeg har virkelig brug for